Jeg håber, I har fået noget godt at spise, og at I er klar til at koncentrere jer om del 2. Lad os lige starte med en kort lille bøn, før vi går i gang. Kære far i himlen, vi takker dig for, at du har sørget os for noget fysisk mad til os, så at vi nu kan fortsætte med at lære mere fra dit ord. Vil du være med her i del 2? Vil du tale gennem mig? Giv os din hellige ånd, og vil du åbne vores hjerter for dit ord? Må vi lære at stole på dig. Det er vores bøn i Jesu navn. Amen. Okay, vi er kommet til Gideon del 2. Stå fast og vær sejrrig i Herren. Lad mig lige komme med en kort opsummering på, hvad vi har været igennem i formiddags. Vi har set på, at på Gideons tid var der en trefoldig union, der samlede sig og angreb Israel. Det var midjanitterne, amalekitterne og østens folk. Vi så, at Israel, de klagede, de råbte til Herren om hjælp, og Herren regerede ved at sende en profet til dem. Profeten mindede dem om deres fortid, hvordan Gud har hjulpet dem før i tiden, og opfordrer dem til at adlyde Gud. Samtidig så er det, at Gud han kalder Gideon til handling, kalder ham til at befri sit folk fra midjanitterne, amalekitterne, østens folk, men før Gideon kan befri dem, må han indføre den sande tilbedelse. Så han får nedbrudt Baals alteret og Asherah-pælen og får indført den sande tilbedelse. Da Gideon får indført den sande tilbedelse, ser vi, at Satan bliver rasende, og den trefoldige union de gør klar til angreb. Og Gideon han beder om et tegn til sidst, så vi på, for at han kunne være sikker på, at Gud var med ham. Det var sådan det, vi snakkede om i korte træk før, og nu skal vi så fortsætte. Der er faktisk en lille detalje, jeg glemte. Det er jo sådan, at jeg nævnte jo tidligere, at der var de her tre symboler på Jesus og hans offer. Og Gideon, han er selv et billede på Jesus. Hans fars navn, Joash, det betyder Herren sender. Og det er nemlig et rigtig godt billede på, at Gud nemlig sendte sin søn Jesus til at frelse os. Og Gideon, han er et billede på Jesus her i den her fortælling, der frelser os fra den trefoldige union og fra Satans magt i dag. Nå, lad os se, hvad der skete nu, efter at Gideon fik sit tegn. Næste morgen så samlede Gideon alle de folk, han havde hos sig. Og Gud han kom til ham og sagde, du har for mange folk hos dig til, at jeg vil give midjanitterne i deres hånd. Israel vil bare selv tage æren og sige, min egen hånd har skaffet sejr. Så Gideon han får samlet nogle folk, og Gud siger til ham, du har for mange folk. Lad os lige se, hvordan det her det udvikler sig. Men grunden til det er jo, fordi Gud vil nemlig gerne vise, at de blev befriet ved Guds kraft. At det ikke var menneskelig kraft, menneskelig visdom, der har skaffet sejr, men at det var Gud alene. I Patriarker og Profeter står der, at alle midjanitterne, amalekitterne og østens stammer sluttede sig sammen og satte over Jordan og slog lejr på Israels sletten. Og Gideon, han havde kun 32.000 mand under sin kommando. Men mens han lå i lejr over for fjendens vældige hær, sagde Herren til ham, du har for mange folk hos dig, til at jeg kan give midjanitterne i deres hånd. Gjorde jeg det, vil Israel gøre sig stor over for mig og sige, min egen kraft skaffede mig sejr. Så hvor mange mænd var det, at Gideon han havde hos sig? Kun 32.000 mænd. Kan I huske, hvor mange hans fjender de var? De var jo talrige som sandet ved havets bred. Kan man tælle sandet ved havets bred? Nej, så der var den her kæmpe hær, som de kunne tælle. Så stor var fjendens hær. De kunne ikke tælle dem. Og Gideon står med 32.000 mænd og tænker nok, jeg har ikke så mange folk hos mig. Og Gud han kommer og siger til ham, du har for mange. Ja. Så Gud han sagde til Gideon, derfor skal du råbe til folket, enhver der er bange og rædselsslagen skal vende hjem. Sådan sorterede Gideon dem, og 22.000 mænd vendte hjem
mens 10.000 blev tilbage. Det var faktisk et påbud dengang, før man gik i krig, at man skulle sige de her ord. Og Gideon gjorde det ikke med vilje, fordi han syntes, han ikke havde særlig mange mænd med sig. Der er kun 32.000 mænd. Ah, jeg skal ikke sige noget. Jeg skal ikke sende nogen hjem. Jeg har brug for dem alle. Jeg skulle egentlig helst have nogle flere mænd. Men Gud siger til ham, sig det. Og så får han sagt det. Og nu er han nede på 10.000 mænd. I Patriarker og Profeter står der, lad derfor udråbe for folket, enhver som er red og angst skal vende hjem. Israels hær ville ikke blive stærkere, fordi der meldte sig et stort antal soldater, som var uvillige til at udsætte sig for fare og vanskeligheder. Og hvis værtslige interesser hindrede dem i at gå helhjertet ind for Guds sag, sådanne ville kun svække hæren. Wow, det her det er vigtigt. Har du værtslige interesser? Lad os kigge på vores eget personlige liv og tænke for en stund. Hvor står jeg henne? Hvor står du henne? Vi kan se, at alle de her mennesker, som forlod Gideon, de havde værtslige interesser. De var uvillige til at udsætte sig selv for fare og vanskeligheder. Altså, de var ikke villige til at ofre alt i Herrens tjeneste. De gik ikke helhjertet ind for Guds sag. Gud har brug for mennesker, der går helhjertet ind for hans sag. Der ikke har værtslige interesser. Der er villige til at ofre hvad som helst på tjenestens alter. Er det dig? Er det mig? Ja, må Gud vise os, hvad der er i vores hjerter. Må han hjælpe os til, at vores første prioritet må være Gud og hans værk. I 5. Mosebog, kapitel 20, ser vi, at der står, når du rykker ud til kamp mod dine fjender for øje på heste og vogne og en hær, der er større end din, skal du ikke være bange for dem, for Herren din Gud er med dig, han som førte dig op fra Egypten. Så her havde vi altså nogle mænd, der var bange hos Gideon, og der forlod ham. Men Gud sagde dengang til Moses og til folket, at når du rykker ud til kamp mod dine fjender, skal du ikke være bange. Hvorfor skulle de ikke være bange? Hvorfor? Fordi Gud var med dem. Den samme Gud, som befriede dem fra Egyptens slaveri med mægtige mirakler og underværker. Og det er den samme Gud, som du og jeg tror på i dag og tjener. Og det er den samme Gud, der vil være med os, når vi går ud for at gøre hans værk. Videre står der her i 5. Mosebog. Og når I stiller op til kamp, skal en præst træde frem og tale til mandskabet og sige, hør Israel, I stiller i dag op til kamp mod jeres fjender. Tab ikke modet. I skal ikke være bange. I skal ikke nære angst og rædsel for dem. For Herren jeres Gud, som går med jer, vil føre krigen for jer mod jeres fjender og give jer sejr. Er det ikke fantastisk? Det er ikke os, der skal kæmpe i vores kraft. Det er Gud, der går foran os og udkæmper slaget. Så vi skal ikke være bange. Vi skal have tillid til Gud. Han vil give os sejr. Se, hvad skriveren så bagefter skulle sige til mændene. Så skulle han sige, den, der har bygget et nyt hus, men ikke har fået det indviet, skal vende hjem. For hvis han faldt i krigen, ville det blive en anden, der indviede hans hus. Og den, der har plantet en vingård, men ikke har taget den i brug, han skulle også vende hjem. For hvis han faldt i krigen, ville det blive en anden, der tog den i brug. Og den, der har forlovet sig med en kvinde, men endnu ikke giftet sig med hende, han skulle også vende hjem. For hvis han faldt i krigen, ville det blive en anden, der giftede sig med hende. Og så sidst, men ikke mindst, skulle han sige de ord, som Gud sagde til Gideon. Og endelig skal skriveren sige til mandskabet, den der er bange og modløs, skal vende hjem, for hans brødre må ikke miste modet som ham selv. Kan I se faren ved, at der er nogen, som frygter, som er bange, som er mismodige, når man går i krig, det er, at deres frygt vil smitte de andre. Og sådan er det også i Guds værk, at hvis
vi går ud i Guds værk og er mismodige og tror ikke på, at vi får noget ud af den her missionsaktion, eller hvad det nu vi gør, så smitter vi de andre med vores negative attitude, og så hindrer vi Guds værk på den måde. Vi må have tillid til, at når vi følger Guds plan og vilje, at Gud vil være med os, og det vil gå os godt. Her ser vi, som jeg sagde, at Gideon havde ikke turet at give den sædvanlige meddelelse, fordi han havde så få soldater i forhold til fjenden. Og han blev højligt forbavset, da der blev sagt til ham, at hans hær var for stor. Men Herren så stoltheden og vantroen i sit folks hjerte. De mødte villigt frem, da Gideon gav sin flammende appel, men mange af dem blev grebet af frygt, da de så midianitternes vældige hær. Hvis Israel havde vundet slaget, ville de selv samme mennesker have taget æren, i stedet for at indrømme, at det var Gud, der havde skaffet dem sejren. Derfor blev Gideon nødt til at komme med det her budskab, at alle dem, der er bange, skal tage hjem. Wow. Gideon tænkte, jeg har for mange mennesker. Gud siger til ham, undskyld, Gideon, han tænkte, jeg har for få mennesker. Og Gud siger, du har for mange. Men Gideon, han så ikke det, som Gud så i hjertet, kan I se. Gud han så, at i mange af de her menneskers hjerter, der var der stolthed, vantro. Gud kan ikke bruge stolte mennesker. Stolte mennesker tror, at de ved bedst selv. Vi ved ikke bedst selv. Jeg ved ikke bedst selv. Gud ved bedst. Gud havde brug for mennesker, der ikke var fyldt af vantro, som vil sprede deres frygt og vantro til andre. Gud havde brug for mennesker, der havde fast tillid til ham. Har vi det på samme måde, ligesom dengang Gideon giver en flammende appel, folk de strømmer til, folk bliver grebet, er det også sådan nogle gange i dag, at vi kommer i kirke, vi hører en god prædiken, et godt budskab, vi bliver grebet, vi kommer i en følelsesmæssig stemning, og vi er helt op at køre, men vores erfaring bygger kun på følelser, og ikke på Guds ord. En dybere erfaring, en personlig forbindelse med Jesus. Hvis vores tro kun bygger på følelser, så vil vi meget hurtigt, ligesom de her folk, blive grebet af frygt, når udfordringerne kommer. Når der sker nogle ting i verden, og når vi ser, nu kommer søndagsloven også, og nu det, vi snakkede om i formiddags, ikke? Så vil vi jo blive grebet af frygt, og vi vil forlade Guds folk. Nej, må vi have fast tillid til Gud. Nu havde Gideon 10.000 mænd, og han tænker, det er virkelig slemt. Jeg har kun 10.000 mænd nu. Det er ikke så godt. Og Gud, han kommer igen til Gideon og siger, du har stadig for mange mænd. Hvad? Nej, det sagde han ikke lige. Og Gud siger, jo, før dem ned til kilden. Der vil jeg sortere dem for dig. Den, jeg siger, du skal tage med, skal gå med dig. Og den, jeg siger, du ikke skal tage med, skal ikke gå med dig. Så Gideon er bare, nej, det er det jo håbløst. Men okay, Gud siger, vi skal ned til kilden. Han vil sortere dem der. Vi går ned til kilden. Så Gideon går nu ned til kilden med sine 10.000 mænd. Han er helt bange. Han tør ikke tænke på, hvad det næste er, der skal ske her. Og så står der, at Gideon førte sin folk ned til kilden, og Gud sagde til ham, nu skal folket bare have lov til at gå hen til vandet og drikke. Så gik de hen. Og prøv at se, hvad Gud sagde. Alle dem, der lapper vandet i sig som hunde, skal du skille ud fra alle dem, der lægger sig på knæ for at drikke. Hvordan er det, en hund drikker vand? Jeg ved ikke, om I kan se det. Jeg kan godt se det herfra i hvert fald på billedet. Jeg ved ikke, om I kan se det helt dernede fra. Men læg mærke til, at her, mens hundene de drikker vand, prøv at se deres øjne. Deres øjne kigger fremad. Så selvom hunden har sin mund nede i vandet, eller snude, og ja, den lapper vandet op med sin tunge, ikke?
så kigger øjnene altså fremad. De kigger ikke ned i vandet. Det er en vigtig detalje. Og da Gideon kom her til vandet, så var der nogen, der tænkte, åh, dejligt vand. Det er også så varmt. De lagde sig ned ved vandet og begyndte at vaske deres ansigt, gav sig god tid, vaske hænder, vaske lidt svedet støv af deres krop, ikke? Gav sig god tid, og nu skal vi også drikke lidt. Mens der var andre, der kom hurtigt ned, lige lappede lidt vand op, mens de var opmærksom og så videre. Og det var de her mænd, der var klar til kamp. Fordi de havde øjnene åbne hele tiden. Dem kunne man ikke komme bagfra og overraske pludselig. Og sådan er det også i vores åndelige liv. Hvordan er vi? Lægger vi os ned på jorden og ser ned i vandet og giver os god tid og vasker os og drikker og det hele? Er det sådan, vi er i åndelig forstand? Eller er vi hele tiden på vagt? Siger Jesus ikke, at vi skal våge og bede? Vi må hele tiden være på vagt, hvis vi ikke vil overvindes af Satan. Vi må hele tiden se hen på Jesus. Vi må være på vagt, se hvad sker der rundt omkring i verdenen. Forstå det i Bibelens lys. Vide hvilken tid vi lever i. Vi må være på vagt for fjendens bedrag og fristelser. Så ja, vi skal drikke vand ligesom en hund. Mens vi drikker, skal vi have opmærksomheden rettet på omkring det, der foregår. Tallet på dem, der lappede vandet i sig, var 300. Alle de andre lagde sig på knæ og drak ved at føre hånden til munden. Da sagde Herren til Gideon, med de 300 mand, som lappede vandet i sig ved at give jer sejr, jeg giver midjanitterne i din hånd. Alle de andre skal gå hjem hver til sit. Og de tog den proviant, disse folk havde, til lige med deres horn. Så sendte Gideon alle israelitterne hjem hver til sit. Kun de 300 mand beholdt han hos sig. Og midjanitternes lejr lå nede på sletten. Wow. Så var der kun 300 mænd tilbage. Gideon, kan I huske, Gideon startede med 32.000 mænd. Og han tænkte, jeg har for få mænd. Gud, jeg har brug for flere mænd. Og Gud siger til ham, nej, du har for mange mænd hos dig. Så kom de ned på 10.000, og Gideon, han er ved at gå helt i panik. Åh, jeg har kun 10.000. Og Gud siger til ham, du har stadig for mange. Nej, det kan du da ikke mene. Og nu er han nede på 300 mænd. Wow. Jeg ved ikke, hvordan Gideon han havde det på det her tidspunkt. Hvilke tanker, der gik gennem hans hoved. Men læg mærke til, hvad Ellen White skriver her i Patriark og Profeter. Menneskers karakter bliver ofte afsløret ved hjælp af meget enkle metoder. Ligesom her, da de skulle ned og drikke vand. Meget simpelt. Men tænker, hvad har det med at drikke vand noget med min karakter at gøre? Det har alt med din karakter at gøre, så vi her. Wow. Det er de små, simple ting, som vi gør i vores hverdag, der afslører os. I en nødsituation ville man ikke kunne stole på de mennesker, som absolut ville have deres personlige behov dækket i farens stund. Okay, kan I se problemet her? De her mennesker er i farens stund. Der er en kæmpe her, der ikke kan tælles foran dem. Og de tænker på deres egne personlige behov først og fremmest. Herren har ikke plads til de dovne og nydelsessyge i sit værk. Han udvalgte de få, der ikke ville lade hensyn til sig selv hindre dem i at gøre deres pligt. De 300 mand var ikke blot i besiddelse af mod og selvkontrol, men også af tro. De havde ikke besmittet sig med afgudsdyrkelse. Gud kunne få dem til at gøre sin vilje og bruge dem til at befri Israel. Et godt resultat er ikke afhængig af kvantiteten. Gud kan lige så godt frelse ved hjælp af få, som ved hjælp af mange. Han er ikke så meget af sin tilbeder store antal, som af deres karakter. Wow.
Så der er ikke plads til de dovne og nydelsessyge Herrens værk. Vi har brug for mænd, der er villige til at gøre deres pligt, og ikke tænker på deres egne personlige behov. Var det ikke sådan en karakter, Jesus udviste, da han var på jorden? Satte han ikke altid sine egne personlige behov til siden? Tænkte altid på sin næste, på de andre mennesker, der var omkring ham? Hvad de havde brug for? Hvordan han kunne hjælpe dem? Hvordan han kunne velsigne andre? Hvordan han kunne frelse andre? Må vi have Jesu kærlighed i os? Må det ikke være mig på førstepladsen? Nej, må Jesus være på førstepladsen? Må jeg tage hensyn til min næste? Må jeg være der for andre mennesker? De her 300 mænd, de var fyldt med mod, selvkontrol og tro. Wow. Og de havde heller ikke besvittet sig selv med afgudsdyrkelsen, så de var trofaste mod Gud. Og som vi ser her, Gud han viser os, at succes afhænger ikke af kvantitet, men af kvalitet. Det Gud han er optaget af, det er dit hjerte, din karakter. Det er det, der er vigtigt for ham. Gud vil blive æret, når vi har overgivet os til ham, og han har fået lov til at virke i os og forme vores karakter efter hans billede. Så vil Gud blive æret. Men Gud han vidste, hvordan Gideon havde det. At det her det var en situation, der virkelig satte hans tro på prøve. At det var ikke nemt for Gideon at stå her med kun 300 mænd og skulle i krig med dem. Så Gud han, endnu en gang vil han opmuntre Gideons tro og styrke ham. Er det ikke fantastisk? Han siger til ham, ryk nu ud mod lejren. Jeg giver den i din hånd. Men hvis du er bange for at rykke ned mod lejren, så gå derned sammen med din våbendrager, Pura. Når du hører, hvad de siger, vil du få styrke til at rykke ned mod lejren. Og så gik han derned med sin våbendrager. Og i vers 12 får vi at vide, at midianitterne, amalekitterne og alle østens folk lå så tæt som græshopper nede på sletten. Deres kameler kunne ikke engang tælles. De var så talrige som sandet ved havets bred. Så Gideon han kommer ned nu til den her store, store lejr med sin våbendrager. Og ja. Prøv lige at se her, hvad Gud han lovede Abraham. Fordi Abraham var Guds ven og adlød Gud, så lovede Gud, at han ville gøre ham så talrig som himlens stjerner og som sandet ved havets bred. Alle jordens folk skulle velsignes i hans afkom, fordi han adlød Gud. Men læg mærke til nu, hvad der var sket. Guds folk havde vendt sig fra Gud. De tilbad afguder. Og fordi de gjorde det, så var det nu deres fjender, der var blevet talrige som sandet ved havets bred. Det var meningen, at det var Guds folk, der skulle være velsignet, der skulle være talrige som havets sand, der skulle være et mægtigt folk, det bedste folk, største folk, det folk, hvor alle andre folk skulle velsignes gennem. Men fordi de ikke adlød Gud og faldt i afgudsdyrkelse, var nu deres fjender blevet talrige som sandet ved havets bred. Og nu kom Gideon ned til lejren. Og han kommer forbi et telt, hvor han hører nogle stemmer. Og der er to mænd, der taler sammen. Og den ene mand fortæller sin marker, jeg har haft en drøm. Jeg drømte, at et bygbrød kom rullende ned mod midianitternes lejr. Det var da også en sjov drøm, at et brød kommer rullende ned mod lejren. Det ramte et telt, så det faldt. Brødet væltede det omkuld, og der lå teltet. Ja, besynderlig drøm. Hvad siger den anden så til ham? Han tyder faktisk drømmen for ham. Han siger, det kan kun betyde Joas søn, israeliten, Gideons svær. Gud har givet midianitterne og hele lejren i hans hånd. Wow.
Da Gideon hørte drømmen, og da han hørte, hvordan den blev tydet, så bøjede han sig i bøn. Og han vendte tilbage til israeliternes lejr og sagde, stop, Herren har givet midianitterne i jeres hånd. Og så gik han straks i gang med at dele de 300 mænd i tre grupper, så han havde tre grupper af 100 mænd. Og han gav dem alle sammen horn i hånden og tomme krukker med brændende fakler i. Og så sagde han til dem, se på mig og gør som jeg. Når jeg kommer til udkanten af lejren, skal I gøre det samme som jeg gør. Når jeg og alle de, der er sammen med mig, støder i hornene, skal I andre også støde jeres horn rundt om hele lejren og råbe, for Herren og for Gideon. Wow. Kan I huske, hvad jeg lige sagde i begyndelsen? Jeg sagde, at jeg havde glemt at fortælle en ting. Og det var det her med, at Gideon er ligesom et symbol på Jesus. Ikke? Hans fars navn betyder Herren sender. Gud sendte sin søn til os. Så hvad siger Gideon? Se på mig og gør som jeg. Og det er lige præcis det, vi skal gøre. Gideon er jo som sagt et billede på Jesus. Så hvad skal vi gøre? Vi skal se hen på Jesus og gøre som Jesus. Vi skal følge Jesus. Det er den eneste sikre vej. Jesus kom og levede et fuldkommen liv for at vise os, hvordan det er muligt. Og vi skal se på Jesus og efterligne hans eksempel. Det siger Bibelen og profetien sådan. Hvad havde Gideon? Horn, krukker og brændende fakler. Og det var det, han også gav til folket. Og hvad skulle de så gøre? De skulle blæse i hornene, og så skulle de råbe for Herren og for Gideon. Lad os kigge på de forskellige symboler, hvad hornene, krukkerne og faklerne symboliserer. Og hornene talte vi lige kort om i formiddags. Løft din røst som hornet, forkynd mit folk dets overtrædelse og Jakobs hus dets synder. Så at have et horn og støde i hornet, det er et symbol på at fortælle Guds folk om dets overtrædelser og synder. Det var det, vi snakkede om. Vi skal kalde synd ved dets rette navn. Vi kan ikke pakke tingene ind. Paulus han skriver i 1. Korinterne, og hvis trompeten giver en uklar lyd, hvem vil så ruste sig til kamp? Sådan er det også med jer. Hvis I ikke bruger tungen til at tale tydeligt, hvordan kan man så forstå, hvad der bliver sagt? Så snakker I jo bare ud i luften. Så forestil jer, at man er i en krisesituation, og fjenden kommer, og der er en vagtpost med et horn eller en trompet, og han skal advare de andre. Og så er det sådan en uklar lyd, han får blæst igennem. Han får ikke rigtig lavet en klar tone, der kan høres overalt, og som virkelig advarer folk. Så kommer fjenden, overmander en, overrasker en. Og vi er i endes tid. Vi har set, hvordan den trefoldige union, den arbejder på højtryk. Satan prøver at bedrage folk overalt. Han prøver endda at bedrage Guds folk. Så er det bare så vigtigt, at vores budskab er klart og tydeligt. At det ikke kan misforstås. At vi ikke pakker tingene ind. Sandheden skal ud. Den rene sandhed. Ellers er der folk, der vil gå fortabt. Og Gud vil kræve os til ansvar. Hvorfor gav I ikke trompeten en klar lyd? Og det var det, vi også læste tidligere i dag. Og jeg gentager det her citat, for jeg synes, det er så vigtigt og stærkt. Den største mangel i denne verden er manglen på mænd. Mænd, der ikke vil lade sig købe eller sælge. Mænd, som i deres inderste sjæl er tro og ærlige. Mænd, der ikke er bange for at kalde synd ved dens rette navn. Mænd, hvis samvittighed er lige så trofast over for pligten, som magnetnål over for polen. Mænd, der vil holde fast ved det rette, om så himlene skulle styrte sammen. Det er sådanne mænd og kvinder,
Gud har brug for i dag. Det er sådanne mænd og kvinder, der er den største mangelvare i verden i dag. Mænd og kvinder, der ikke er til at købe eller sælge. Mænd og kvinder, der står fast ved det rette. Lige meget hvad? De kalder synden ved dens rette navn. De er trofaste mod Gud. Lige meget hvad? De går ikke på kompromis med sandheden. Det er sådanne mænd og kvinder, Gud har brug for i dag. Lad os kigge på de her lerkrukker, som Gideon også havde. Hvad er de et symbol på? I Jesajas bog står der, men Herre, du er jo vor fader. Vi er ler, og du har formet os. Vi er alle sammen dine hænders værk. Så vi er blot leret i Guds hænder. Så de her lerkrukker, som Gideon havde, det er jo faktisk symbol på os. Vi er en lerkrukke alle sammen. Formet af Gud. Se, hvad Paulus så skriver her i 2. Korinterne. Men denne skat har vi lerkar, for at den overvældende kraft skal være Guds og ikke vores. Ja, vi er bare disse skrøbelige lerkar, der ikke ser ud af meget. Men Guds skat får vi tildelt i os. Det er ikke mig, der skal vises frem. Det er ikke dig, der skal vises frem. Det er, vi må være ydmyge. Vi må være simple lerkar, så Guds skat i os kan skinne gennem os til andre mennesker. Så vi på den måde kan åbenbare Guds herlighed. Jeg har jo ikke noget at rose mig af selv. I den her bog skriver Ellen White, de som er Guds medarbejdere, er kun hans redskaber, der i sig selv ikke besidder nogen særlig kraft eller hellighed. Det er derfor, vi blot er lerkar. Vi er ikke noget særligt. Vi har ikke nogen særlig kraft eller hellighed i os selv. Men se, hvad hun så siger her. Det er kun, når de samarbejder med himmelske kræfter, at de vil have fremgang. De er blot lerkar, hvor i Gud anbringer sine sandhedsskatte. Ja, vi er blot lerkar, men må vi være villige til at blive brugt af Gud? Må vi lade Gud anbringe sine sandhedsskatte i os? For det er kun, når vi samarbejder med himmelske kræfter, at vi kan have succes med at nå ud til mennesker i den her verden og vinde sjæle for Kristus. Men hvad skulle der ske med de her lerkar? Gideon havde sagt, at de skulle knuse dem. Prøv at se, det er et meget interessant billede, fordi i Salme 51, vers 19, siger David, mit offer Gud er en sønderbrudt ånd. Et sønderbrudt og sønderknust hjerte afviser du ikke, Gud. Så hvem er det Gud, han tager imod? Han tager imod dem, som er sønderbrudte og sønderknuste. Dem, der har en sønderbrudt ånd, et sønderknust hjerte, dem kan Gud tage imod. For disse mennesker indser deres egen hjælpeløshed, deres egen syndighed. Disse mennesker indser, at de har brug for Kristus, at de har brug for Guds nåde, at de har brug for en frelser. Og vi var de her lerkar, og lerkarne skulle knuses. Hvorfor? Der var en fakkel inde i lerkaret. Så længe lerkaret ikke er knust, kan man ikke se faklen, kan man ikke se lyset. Så først når du og jeg falder på klippen Jesus Kristus, og dit og mit jeg bliver knust, mit ego bliver knust, så er det, at Guds herlighed kan få lov til at skinne igennem mig til andre mennesker. Kan I se, jeg må først blive knust, du må først blive knust, ligesom lerkarne her, som Gideon havde. Så vil vi skinne for andre mennesker. Og hvad er det nu, der er med de her fakler, det her lys? Se, vi har jo en lignelse i Matthæus kapitel 25, hvor Jesus fortæller om de 10 brudjomfruer. De havde alle sammen en lampe, og mens de ventede på brudgommen, så blev de døsige og faldt i søvn. Men da brudgommen kom, ser jeg, der står her, så vågnede alle pigerne og gjorde deres lamper i stand, og de tåbelige sagde til de kloge,
giv os noget af jeres olie, for vores lamper går ud. Så for at vores lamper kan lyse, for at de her fakler, der er inde i krukkerne, kan lyse, så har de jo brug for olie. Vi har brug for Guds ånd. Det er den olie, vi har brug for. Så vi ser her i beretningen, først må vi falde på klippen Jesus Kristus, så at vi kan blive knust. Når vi bliver knust, så vil Jesu lys skinne igennem os. Vi har brug for hans ånd. Han vil skænke os sin ånd, når vi overgiver os til ham fuldt ud, så vi kan lyse. Men først når vi er fuldt overgivet, kan Gud give os sin ånd. Hvad er sværd, som de også havde? For Gideon sagde, at så skal I løfte jeres sværd og råbe for Herren og for Gideon. Hvad er sværdet symbol på? For Guds ord er levende og virksom og skarper en noget tvækket sværd. Det trænger igennem, så det skiller sjæl fra ånd og marv fra ben og er dommer over hjertets tanker og meninger. Så vi ser her, at sværdet er et symbol på Guds ord. Guds ord er skarpere end noget tveægget svær. Det trænger igennem. Det har magt til at skære alt det fra, som ikke er godt. Det har kraften til at forandre os. Ja, Guds ord fordømmer os, men det befrier os også. Guds ord befrier os også. Guds ord giver fred, velsignelse. I Efeserne siger Paulus, grib frelsens hjelm og åndens sværd, som er Guds ord. Så igen, sværd, åndens sværd er Guds ord. Så, Gideon og hans 300 mænd ved begyndelsen af den midterste nattevagt, så samlede de sig ved udkanten af lejren. Og så støttede de hornene. Det var et symbol på, at man skulle forkynde Guds folk det synder. Så knuste de krukkerne. Lerkrukkerne er et symbol på os. Vi er lerkrukker. Vi skal knuses. Og så kom deres fakler jo til syne. Når vi bliver knust, så kan vi lyse for Gud. Og vi har brug for Guds ånd for at kunne være et lys. Og de holdt faklerne i venstre hånd holdt de faklerne, ja. I venstre hånd holdt de faklerne, og i højre hånd hornene, de stødte i, og så råbte de sværd for Herren og for Gideon. Meget, meget simpelt egentlig. 300 mænd, der står med en fakkel og et horn, lyser lidt, blæser lidt og råber sværd for Herren og for Gideon. Meget simpelt. Jeg skulle tænke, det kommer de ikke særlig langt med. Men lad os se, hvad der sker her. Og det her er rigtig vigtigt. De blev stående på hver sin plads rundt om lejren. Og alle i lejren gav sig til at løbe og flygtede skrigende bort. Da de 300 støtte i hornene lod Herren, alle i lejren rette sværd mod hinanden, og de flygtede væk. Wow. Ser I, hvad de gjorde? Så de blæser i hornene, laver det her postyr og råber Herrens sværd og Gideons sværd, og så kommer midianitterne ud. Amalekitterne, østens folk, alle de her, den her kæmpe her, der ikke kan tælles, kommer ud. Og hvad er den første normale reaktion, når sådan en kæmpe her kommer ud? Man bliver lige lidt bange, nervøs. Wow, sikke en stor her, der kommer imod os. Det er menneskeligt, at man trækker sig lidt tilbage, men bliver bange. Men hvad gør de? De står fast. De er ikke til at rokke. Der er en lære i det. Vi må stå fast i vores åndelige liv. Når vi kæmper mod synden i vores liv, så må vi stå fast. Når vi er ude og missionære,
så må vi stå fast. I vores dagligdag, hvad end der sker, vi må stå fast. Vi må have tillid til Gud. Vi må tro på Gud. Vi må ikke blive bange af det, der sker omkring os og flygte. Vi må ligesom Gideons 300 mænd stå fast. Hvis Gideon havde taget alle de 32.000 mænd med sig, så er jeg sikker på, at der var rigtig mange, der var løbet bort og var gået i panik på det her tidspunkt. Og så havde det ikke haft samme virkning på fjenden, men de står fast. Og deres fjender bliver bange, de bliver rædselsslagne. De tror, der er en kæmpe hær, der har omringet dem. De ser faklerne, de hører larmen fra krukkerne, de hører råbene. Og der går total forvirring ind i fjendens lejr, og de kommer til at slå hinanden ned med sværdet, og de flygter. Og Gideon og hans 300 mænd, de forfølger dem, og samtidig så slutter resten af Israel sig til, og de forfølger fjenden. De tager også midianitternes to høvdinger til fange, og de dræber dem. Så var der Zeba og Salmunna lå i Karkor med deres hær omkring 15.000 mand. Der var alt, hvad der var tilbage af Østens folks hær. Wow. Det er vildt. Tænk sig, at der kun er 5.000 mænd tilbage af hele den her mægtige hær, men ikke kunne tælle. Sådan er det, når vi lader Gud kæmpe vores slag, vores kampe. Ikke? Lad Gud kæmpe dine kampe. Gå ikke ud i egen kraft. Der var faldet 120.000 våbenføre mænd. Og Gideon havde jo kun 300 mænd hos sig. Wow. Og Gideon fortsætter jagten og slog hæren. Og det blev en stor sejr. Og hele hæren, fjenden, de blev grebet af rædsel. I Patriarkerprofeter kommenterer en White, i dette afgørende slag blev der ikke dræbt færre end 120.000 fjender. Midianitternes magt var knust, og de blev aldrig i stand til at føre krig imod Israel mere. Det rygtedes hurtigt, vidt og bredt, at Israels Guds atter havde kæmpet for sit folk. De omkringboende nationer blev grebet af ubeskrivelig rædsel, da de hørte, at et stærkt krigerisk folk var blevet overvundet med så enkle midler. Wow. Det skabte stor rædsel blandt de andre folk, at sådan et krigerisk, et erfarent folk, der virkelig var dygtigt til krig, at de blev overvundet af Gideon og hans 300 mænd med så simple midler. Nu rygtedes det, at Israels Gud atter kæmpede for sit folk. Wow. Men se, hvordan de mænd var, som Gud havde udvalgt. Den mand, som Gud valgte til at besejre midianitterne, havde ingen fremtrædende stilling i Israel. Han var hverken forstander, præst eller levit. Han sagde om sig selv, at han var den yngste i sit fædrenes hus. Men Gud så, at han var retskaffen. Han stolede ikke på sig selv, men var villig til at lade sig lede af Herren. Gud vælger ikke altid de bedst begavede mænd til sit værk, men udpeger dem, som han bedst kan bruge. Ydmyghed først, og siden ære. Herren kan opnå de største resultater ved hjælp af de mennesker, som tydeligst indser deres egen ringhed, og som vil stole på ham og lade ham være deres leder og deres værn. Han vil gøre den stærke ved at forene sin styrke med deres svaghed, og gøre den vise ved at føje sin visdom til deres uvidenhed. Kan I se, hvilke slags mennesker Gud kan bruge? Gud valgte en person til at være leder og befri sit folk, som ikke var noget særligt. Han var en ringe mand, den yngste i sit fædrende hus, fra den mindste slægt. Gideon stolede ikke på sig selv, og det er derfor Gud kunne bruge ham. Gideon havde et retskaffent hjerte. Og sådan er det også i dag. Gud udvælger ikke nogle vigtige mennesker altid fra kirken. Gud udvælger ikke altid de mest begavede, dem der har de største evner.
Da Judas kom til Jesus, så tænkte disciplene, wow, sikke en begavet mand. Ham kan Jesus virkelig bruge i sit værk. Han kan gøre store ting for Gud. Vi så, hvordan det endte med Judas. Gud kan bruge de mennesker, som er ydmyge, som er villige til at blive ledt af Gud. Det er det allervigtigste. Det er fantastisk at se og høre og opleve her i København, at vi har så aktiv en menighed, der laver missionsarbejde. Vi hørte dejlige erfaringer til sabbatskolen. Der var nogen, der var ude i dag også, mens vi spiste. Det er fantastisk, at der er så mange, der er aktive her. Lad være med at være målløse, hvis I føler, at I ikke er de mest begavede, eller dem, der har de bedste evner. Husk på, det vigtigste er, at vi er ydmyge og villige til at følge Gud og hans vilje, at vi er villige til at blive ledt af ham. For på at se, den mest simple og enkle plan kan bringe kæmpe succes. Og Gud vil gøre os stærke. Gud vil give os visdom. Gud vil udruste os til sin opgave, så længe vi er villige til at følge ham. Hvis Herrens folk ville lægge vægt på sand ydmyghed, kunne han gøre langt mere for dem. Så hvorfor oplever vi ikke større succes i dag, når vi er ude og missionere? Ja, måske netop fordi vi er for stolte. Måtte vi lære ydmyghed, så kunne Gud gøre langt mere for os og gennem os. Der står her, at det var ved hjælp af Guds magt, at hans fjender blev besejret. Og så er der en parallel til Joshua. Da Joshuas hær stødte i hornet på marchen rundt om Jeriko, og da Gideons lille skarlød hornet gjalle rundt om midjanitternes lejr. Når menneskene ikke regner med Guds magt og visdom, ville selv deres mest fuldkomne planer slå fejl. Vi kan udtænke den allerbedste plan, den mest fuldkomne plan. Vi kan tage højde og stilling til alle mulige ting. Vi kan bruge en masse midler, penge, vi kan komme og skabe alle mulige materialer og lave kæmpe aktioner. Men hvis vi går i vores egen kraft, i vores egen visdom, vil selv de bedste planer og de største anstrengelser slå fejl. Men på den anden side vil de metoder, der ser mest håbløse ud, lykkes, hvis Gud har anvist dem, og menneskene benytter dem i ydmyghed og tro. Tillid til Gud og lydighed imod hans vilje har lige så stor betydning i den kristnes åndelige krig, som i Gideons og Joshuas krig med kananæerne. Gud ønskede, at Israel skulle stole på ham og tillidsfuldt søge hans hjælp i hver eneste nødsituation. Det var derfor, at han gang på gang åbenbarede sin magt for deres skyld. Han er akkurat lige så villig til at samarbejde med sit folk nu og gøre store ting ved hjælp af svage redskaber. Hele himlen venter på, at vi skal bede om visdom og styrke fra det høje. Gud formår at gøre langt ud over det, som vi beder om eller forstår. Hvor er det fantastisk. Som vi har set, så er vi i kamp i dag. Gideon, Joshua, de var i fysisk krig dengang. Vi er i en åndelig kamp i dag. Vores fjende er den trefoldige union. Vi er i en åndelig kamp. Vi kæmper ikke mod kød og blod, siger Paulus. Nej, vores modstander er Satan, og han ønsker, at så mange mennesker som muligt skal gå fortabte. Gud ønsker på den anden side at frelse så mange mennesker som muligt. Vi er en kamp. Og i den her åndelige kamp står menneskers sjæle på spil. Menneskers evige lykke står på spil. Det er meget alvorligt. Vi må bede om visdom og styrke fra det høje. Gud venter på, at vi vil samarbejde med ham. At vi beder ham om visdom. At vi beder ham om styrke. For Gud er den samme som dengang. Han er lige så villig til at gøre kæmpe mirakler og underværker for os, hvis vi er villige til at samarbejde med ham. Ja, Paulus sagde til Timoteus,
at han skal stride den gode strid med tro og med god samvittighed. Må vi alle sammen her stride den gode strid med tro og med god samvittighed. Nok lever vi som andre mennesker, men vi kæmper ikke som værtslige mennesker. Vores kampvåben er ikke værtslige, men mægtige for Gud til at bryde fæstningsværker ned. Vi nedbryder tankebygninger og alt, som trodsigt rejser sig imod kundskaben om Gud. Vi gør enhver tanke til en lydig fange hos Kristus. Ja, vores kampvåben er ikke værtslige. Nej, må vores kampvåben være de samme, som Gideon brugte. Må vi forsyne os med Guds ord og Guds ånd, når vi går i kamp, når vi går ud for at vinde sjæle for Kristus. Må vi altid være udrustet med Guds ord og Guds ånd, når vi bliver fristet. Hvordan var det Gud mødte, Jesus mødte Satan, fristeren i ørkenen, der står skrevet. Han mødte ham med Guds ord. Må vi altid have Guds ord og Guds ånd, når vi er i kamp i dagligdagen. Og må vi derigennem gøre enhver tanke til en lydig fange hos Kristus. Tænk sig, at det endda er muligt, at Kristus kan få kontrol med vores tanker, hvis vi giver ham den kontrol, hvis vi fuldstændig overgiver os til ham. Wow. Og mit ønske er virkelig, at du og jeg må overgive os til Kristus. Må vi falde på klippen. Må det her lærkar blive knust. Og må vi blive fyldt med Guds ånd, så Guds herlighed kan lyse igennem os. Og så at mennesker kan blive draget til ham. Lad os bede for det sammen. Kære far i himlen, vi kommer frem for dig i den her stund. Vi er godt klar over, at vi lever i alvorlige tider, at enden er nær. Vi ser alt det, der foregår i verden. Menneskeliv, der går tabte. Vi er i en krig, både fysisk og åndeligt. Og vi beder dig indtrængende om, at du må være med os, for vi indser vores behov for dig. Vi kan ikke klare det alene. Må vi falde på dig, Kristus, og blive knust. Må vi fuldstændig overgive vores liv i dine hænder. Må vi være villige til at tjene dig og være en velsignelse for de mennesker omkring os. Må vi altid søge dig i dit ord, søge kraft og styrke der, og må du give os din Helligånd til at fylde os, til at lede os og til at beskytte os og give os kraft. Det beder vi om i Jesu navn. Amen.